Så det her er jo endnu en af de rigtig gode og positive ting ved at være iværksætter, virksomhedsejer, selvstændig erhvervsdrivende, hvad vi nu ellers skal kalde det. Og ikke være alene, men at have medarbejdere i sin virksomhed. Og så her. Klokken er 9 om morgenen, og de er stadigvæk, eller allerede, i gang med at tømme herop. Godmorgen. Godmorgen. Så, endnu en dag med masser af travlhed. Godmorgen. Godmorgen. Så må vi se, hvad dagen i dag den bringer spændende ting. Det her, det er jo den sidste dag, vi har. Umiddelbart i vores plan, som der skal vi altså helt ud heroppe fra Mediamouse. Og så har vi en dag i morgen, som er den dag, hvor vi gerne så skulle komme helt på plads over på den nye adresse. Det er meget specielt, det er hårdt, men det er dælme også specielt, og jeg glæder mig, jeg er spændt og dele på en gang, og det er bare, det er vildt, det er det. Nu flytter vi, og om 3 dage skulle vi gerne være helt oppe at køre på den nye adresse, og så mangler vi bare lige at få cleanet det her ned herover, så det ser rimelig fornuftigt ud igen. Men vi er ved at flytte, så jeg har lige et tip, jeg lige vil vise dig. Prøv at se her. Se, en rigtig klassiker. Når man nu pakker alt muligt hardware ned, så har man altid sådan noget her. Strømforsyning og en eller anden dims, som det så hører til. I det her tilfælde en eller anden netværksswitch. Og når man har så mange forskellige dimser, når man flytter og man pakker ned, så er det altid der, hvor man på en eller anden irriterende måde får smidt en strømforsyning væk, eller navnlig ender med at have 20 forskellige strømforsyninger eller sådan noget i en kasse, og kan ikke finde ud af, hvad fanden det var, nu tingene hører til. Prøv lige at se her. Det her. Nu kommer du lige ned og stå en gang. Det her. Den her hører sammen med den der. Så, det jeg plejer at gøre, og det er et trick, som jeg lærte tilbage i tidernes morgen, .com-tiden, da jeg arbejdede i IT-branchen. Strømforsyningen, dimsen, som den hører til. Malertape. Tape. Bum. Så er der styr på den. Nu ved jeg, hvad den der strømforsyning hører til. De to ting, de følges simpelthen ad. Sådan er det. Det er et meget godt lille tip. Det kan jo bruges til så mange andre ting. Men alle de der små strømforsyninger, som vi alle sammen har tonsvis af, både privat og arbejdsmæssigt, det er en af måderne at holde styr på dem på. Jeg har simpelthen været i Bauhaus og Silvan og Stark på skift igennem de sidste 2 uger, hver eneste dag nærmest. Men altså, det er det, der hører med, når man flytter. Man står altid og mangler nogle mærkelige ting. Og i det her tilfælde, der er altså lister, jeg har været ude og hente
i Bauhaus, og vi skulle absolut bruge sorte lister. Og i Hillerød, der havde de to, så dem snuppede jeg. Problemet var bare, at vi skulle bruge 11, så jeg måtte køre hele vejen til Bauhaus her i Glostrup. Og så hente de sidste 9. Og så har jeg altså taget en ekstra, bare for at være sikker. Jeg kunne simpelthen ikke holde tanken ud med at finde ud af, at vi faktisk manglede en. Så heller en for meget. Så. Men det var altså det, der hører med os, når man laver sådan en flytning, som vi gør, hvor man også står for noget af det selv. Og det bliver vi simpelthen nødt til, når det er på virksomhed, som MediaMouse nogle gange er. Så ja, der bliver en masse køreture ud og hente alt muligt blandet skidt og skrammel. Så, men det er det, der hører med. Jeg kan simpelthen ikke dybe mig. Jeg havde ellers planlagt, at jeg først ville vise dig mit nye kontor, når det var helt færdigt. Du har forhåbentlig set min tidligere video, hvor jeg viste min interimistiske indretning med 2 bærbare på gulvet og sådan noget. Men altså, nu har elektrikerne fået fikset lyset, der er kommet patienter på plads, der er blevet lagt gulv, der mangler nogle fodpaneler, der mangler selvfølgelig også alle møblerne herinde og pynt på væggene og sådan noget. Men altså, fuck, hvad er det bare fedt at se på nu. Altså, du bliver simpelthen nødt til at se det. Sådan er det. Selvom jeg havde planlagt, at jeg ikke ville vise det frem, før det var helt færdigt. Fuck det. Du kommer til at se det nu. Prøv at se her. Ser det ikke bare fedt ud? Altså, prøv lige at se. Jeg synes simpelthen, det bare er super fantastisk. Altså, jeg synes virkelig, det er fedt. Jeg glæder mig som en lille barn, som et lille barn, til at få det sidste på plads herinde, og komme til at bruge det, og kunne bruge masser af kreative timer herinde. Fuck, hvor bliver det bare fedt. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.